folk synes, det er sejt, at jeg er ude og sætte lamper op, og jeg kan finde ud af alt det der, som mange af mine veninder for eksempel ikke kan overhovedet. Så primært synes folk, det er mega sejt. Så nogle ting, der er sjove og lidt mærke til. Stikkontakter, der sidder skævt, eller en lampe, der man dækslet ikke sidder på, eller hvis folk sætter sig sådan en branddetektor op, og den så kun sidder 10 cm fra væggen, i stedet for den halve meter fra væggen, som den skal. Og jeg hedder Clara, og jeg er elektrikerlærling. Jeg er i gang med at være med min kollega og fejlfind på et brandanlæg, hvor den simpelthen ikke kan læse detektorerne. Vi gætter på, der været, efter der har været noget torden eller lyn. Jeg tror kun, det er 55 ud af 94, den kan læse lige nu. Så lige nu finder vi ud af, hvorfor den ikke kan læse de sidste. Det giver mig, at jeg både kan bruge mit hoved, men jeg også kan bruge min krop. Altså, så jeg ikke behøver at sidde stille hele dagen. Det er ikke skide god til. Så det der med, at jeg kan komme ud og lave noget, men samtidig med, at jeg også kan bruge mit hoved, jeg ikke bare føler, at jeg ligger hjernen og tager hjemmefra, at jeg stadig skal have den med. Det synes jeg er rart. Min veninde var ansat og udlært elektriker i Elkon, og så blev jeg ansat som arbejdsmand. Og så var jeg der et eller andet år, og så fandt jeg ud af, at det synes jeg faktisk var meget fedt. Jeg synes tit, det bliver gjort til, at hvis du ikke kan komme videre, så tager du et håndværksfag. Og det synes jeg er totalt misforstået, for så nemt er det faktisk overhovedet ikke. Der er virkelig meget lovgivning og matematik ind over elektrikerfaget i hvert fald. Det er misforstået det der med, at man nedgraderer sig til at blive håndværker. Jeg ville da ønske, at man måske havde snakket lidt mere om, at det var muligt at komme ud i praktik i et håndværksfag eller et eller andet. Det var slet ikke en mulighed for mig dengang. Jeg føler måske, der mangler, at man ligesom siger, at du må gerne vælge to gymnasier, men du skal lige ud og prøve håndværksfaget, eller prøve en teknisk skole bare en dag, lige at se, hvad det er. Jeg tror, jeg har slet ikke vidst, hvad det var, fordi jeg ikke har forældre, der er håndværksmæssigt uddannet. Og det passer da selvfølgelig heller ikke til alle, det skal ikke være på den måde, men det er måske meget godt at åbne døren for at vise nogle folk det.